Hurra. Hurra. Og vi siger... Hurra. Hurra. Skal jeg sidde på wood? Det er fandme dårligt her. Hurra. Og vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og værsgo, så kører det. Morten har fødselsdag, og han hedder jo Søren, og det er i dag, siger Søren har fødselsdag, og det er det juledag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller vil, og hør nu her, hvordan vi spiller vil. Meget, meget. Tak. Så laver lige en rap. Og Bam! bam! Hvad så? 2 og 3. Bam! Det er Sørens fødselsdag. Bam! Og det er det jo i dag. Bam! Og videre. Og tak skal du have. Og det er Søren og Mortens og fødselsdag. Og det er det jo faktisk lige her i dag. Vi sidder og drikker øl og får en whisky. Og det er lige noget, som ryger lige ned i... Slisi. Og det tager vi forfra. Det er Sørens fødselsdag her i dag. Og vi sidder her i festligt lag. Vi drikker øl og rødvin og får en whisky. Og det er bare så hyggeligt her hos Søren og Lisi. Gå Rasi! Morten har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Morten har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og Rasmus har lidt kaffechok her i aften. Fordi han drikker altså. Så det var så. Danny, nu er din tur. Nej, det var først Rasmus, han faldt. Ja, men Rasmus har været på. Nej, jeg kan da også begynde med Morten og fødselsdag. Det er rigtigt. Kan du tage den der... For Søren har fødselsdag, for Søren har fødselsdag. Søren fylder 46 år. Det kan han ikke gøre ved, det kan han ikke gøre ved. Og han har heller ikke meget hår. Han har stadigvæk en masse god energi. Derfor det er det, vi godt kan lide. Han har stadigvæk en masse god Søren har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Så Søren har fødselsdag, og det har han jo i dag. Hey, hey. For at høre nu her, hvordan vi alle sammen vil, og